Jeg glæder mig meget til i eftermiddag, hvor jeg skal se musicalen An Ideal American i Skive. Det bliver en særlig oplevelse, da min yngste datter Kirsten både synger i koret og har en rolle i et lille skuespil, der vises som en del af bagtæppet. Her spiller hun Edith Roosevelt. Musicalen er skrevet af Edward Broadbridge med musik komponeret af Claudio Passalongo. Den handler om Jacob Riis, den dansk-amerikanske fotograf og journalist, som var en af de første til at dokumentere socialt udsatte områder med kameraet, især i New York og i slutningen af 1800-tallet. Forestillingen er et stort samarbejdsprojekt med både få professionelle og omkring 60 frivillige medvirkende. Blandt de medvirkende er blandt andet Skives Big Band og koret Skive Vocal Ensemble. Det er den kendte frisør Søren Hedegaard, der er involveret i opsætningen, og i går til premieren var selveste Preben Christensen blandt publikum. Det bliver så spændende at opleve, og her kan jeg vise, hvordan Søren Hedegaard har dullet Kirsten op, da hun skulle være Edith Roosevelt bagfra, fra siden og forfra. Så jeg ønsker mig selv god fornøjelse.